og velkommen til endnu en video her på Paddup og Momme Ekstra kanalen. PT der befinder vi os på Sri Lanka, nærmere bestemt her i Mirissa, som er en festby ud over det sædvanlige. Jeg vil love jer for, at vi ikke har været i byen en eneste gang. Jeg skulle til at sige, at den er, hvad man gør den til. Der er nogen, der gerne vil have, at det skal være en festby, og så er det en festby. Og der er andre, der ikke behøves, at det er en festby, og så er det bare en ganske normal by, ligesom alle andre. PT der befinder der sig et ungt menneske i hele Mirissa, som der ikke har lyst til, at det skal være en festby. Der findes også et ungt menneske, som tror, det er den største festby i verden. Det er mig, venner. Det er mig, der tror, det er den største festby i verden. Ja, og så er det så Momme, der tænker, at det ikke skal være nogen festby her i hvert fald. Men vi går kogere, der er 35 grader, så jeg har fået mig en lille vifte med den, så går i stykker, fordi jeg har smadret den. Lidt dumt kan man godt sige nu, hvor jeg koger så meget. Men som I kan se, så foretager de sådan nogle sindssyge overhalinger. Prøv lige se den bus der. Mamma, pas på, Mamma. Prøv at se, der sidder flygtninge inde bag i, Mamma. Prøv at se. Det er jo helt herrens, altså. Ej, de kører jo som hundehoveder. Har I trukket jeres kørekort i den automat, eller hvad? Der sker hende der, hun kan ikke finde at gå i den rigtige side af vejen. Åh, gud, det er et virvare, det her. Jamen, der var jeg lige ved at være død, faktisk. Ja, det var det. Ja. Og der er nogen, der har lejet et skud. Hej, og chefen. Ej, han ikke også. Hej, boss. De er så venlige. Det vil jeg faktisk sige, det er det mest venligste folkefærd, vi nogensinde har mødt. Alle de der kanadier og amerikanere. Nej, de er satme ikke så venlige igen. De er meget sødere hernede, og det kan jeg virkelig, virkelig godt lide. Men det, som Momme og jeg vil også lige skulle vise jer i dag, det er, kan man måske kalde det et hjemsøgt hus. Palo kan have tænkt, at vi skal gå ind på en eller anden byggeplads. Og det sidste, jeg siger, det er, at der er jo spærret for. Og så siger Palo, nej, man kan bare gå direkte derind. Men prøv lige at se. Men jeg griner stadig, fordi ham der lærer sidst, han lærer bedst. Og sådan er altid. Det er ikke det, jeg havde tænkt på, min ven. Det er der, hvor der er åbent derovre. Det der, det er jo bare beton, men der kan jeg også gerne have været inde. Men der er en, der snakker faktisk om at flyve en drone fra. Nej! Der har lige været påske. Der var man slå katten af tynden op i toppen. De har skulle slå katten af tynden. Og så er det sådan noget med, at man skal have bind for øjnene, og så hvis man misser, så flyver. Så flyver man selv ud over. Så man står altså deroppe på den der betonplads der, og så står man altså bare klar med et rundboldbat. Og hvis man så misser, så er det så lige præcis, man falder ned i gyldetanken. Og han synger sådan noget god musik. Det er faktisk lidt sjovt, fordi ligesom isbiler kører rundt hjemme i Danmark, så kører der bager rundt hernede med brød. Og jeg ved ikke, hvor sådan lækkert det er, at brød har stået i et bagagerum hele dagen. Ej, det er virkelig, virkelig. Ej, prøv lige at se Muffy der. Hvor er det synd for dig. Momme, der er nogen, der har tegnet på den hund. Ej, det er seriøst synd. Det er seriøst synd. Prøv lige at se. Hvem fanden er det? Prøv lige at vente om, Muffy. Ej, hvor er det synd. Jeg ønsker at have noget mad til dig. Der er nogle idioter, det må man gerne kalde dem, der er malet på dig. Åh, bitte ven. Ja, så er man jo helt. Så er man evne. Det der, det er max evnesvagt. Vi ses, Muffy. Vi kommer frem til, vi skal ind. Hello. Is this your house? Jeg troede, han boede derinde. Jeg kan jo lige så godt bruge nogen herinde. Jamen, vi går lige ind og kigger. Altså, vi kan altid bare sige, vi har misforstået det. Og det var også fordi, Momme, faktisk i går, der så du en varan. Jeg så en kæmpe varan. En kæmpe varan. Der kommer faktisk lige hurtigt klip op her på skærmen. Overvej lige, hvad Momme så, da han var ude at løbe i går. Det er jo for sygt, mand. De holder sig til sådan noget skrald her. Det er helt 100. Ja, vi kan faktisk sagtens ligge og sove hernede lige nu. Og det er faktisk perfekt temperatur, fordi solen skinner ikke, der er overskyet. Så der er lidt mildt klima. Ej, Momme, hvad er det her? Det er jo helt til hundene. Carlsberg. Så føler man sig alligevel lidt hjemme. Okay, det er luksus. Prøv at se, hvad tænker de derude, ikke også, at vi render rundt på et eller andet, jeg ved ikke. Jamen, det er også rigtigt, men altså, jeg er ligeglad. Men man må da gerne gå lige og vise deres lækker. Ej, jeg fik et chok. Okay, her kan det sgu da ikke sove nogen hjemme. Fy for den lede, hvor er det ulækkert. Jeg troede faktisk, at det var et ordentligt hus, men det kan jeg godt se, det er det sgu ikke. Jeg trækker det tilbage. Der er ikke nogen, der bor der. Hvem er over i den anden side af huset, man? Hey, er den åben, eller er der låst for? Så skøn der. Okay, jeg troede faktisk, du skulle tælle, fordi din fod var så tæt på. Mom, vi kigger altså lige ind ad vinduet herovre. Ej, der er glasflasker i kæmpe stor stil. Prøv at tænke, hvis man fandt et lige herinde. Du kan gå ind over på den anden side. Så skal vi igennem varan, territoriet. Jeg har altså været så smart, at jeg faktisk har taget sko på. Hvor jeg måtte Momme, han bare har rundt i klipklapper. Det er faktisk lidt nasty. Lækkert nyt lokum her. Fortæl lidt om det, Momme. Hvad er det, vi ser? Jamen, vi ser noget fra, jamen, man kan vist godt kalde det 2. verdenskrig. Og mig og mig er skrabet noget. Nå, Momme, skal du i bad, eller hvad du snakker om? Ej, jeg prøver lige at kigge ned. Det kan jo ligge en kæmpe slange eller andet nede i toilettet. Ej, det bliver nødt til. Momme, du holder kameraet. Det her, det er simpelthen for ulækkert. Ej, Momme, jeg får jo chok. Prøv lige at se, hvor støvet det er. Okay, vi skal op, hallo. Prøv lige ærligt tage ud, og så find det her toilet her, venner. Fuck, hvis der er en, der er en kæmpe menneskelort deri. Momme, der ligger en herrens stor lort. Der ligger en mobbedreng fra en elefant af. Det mener jeg. Prøv lige at se her. Er du klar? Den sprøjter op i dit ansigt. Ej, hvor er det ulækkert. Ej, det er virkelig, virkelig næste der. Hvorfor står vi også og fik noget i toiletbathtoppet? Jamen, vi troede, der var en varme. Ja, okay, de har smart toilet. Det er også det, min far der engang prædede sådan af, da vi fik sådan et, der bare lukkede i stille og roligt. Det kan selvfølgelig også være, fordi der er så meget støv, det kan lukke hurtigere. Okay, lad os komme ud herfra. Det er virkelig... Ej, hvor er det ulækkert. Ej, jeg skulle lige til at sige, skal vi prøve at tælle vandhanen? Det er hunde, det er lort!
Det er hundelort! Der er jo ikke en hund, der har sat tøj i vasken. Det her, det er jo en syg video. Okay, her har vi januar. Hvad du forventer, der er derinde? Men endnu et toilet, mamma. Vi skal have endnu et toilet-review. Det stiger virkelig pris, fordi der er også et udendørs toilet herovre. Så sætter man sig. Åh, det er spilleløv der, men så bare trækker ned i bukserne, så sidder man sådan her. Det minder mig om en gammel... Puha, det gider vi ikke snakke om. Det minder mig om noget forfærdeligt. Ej, hvorfor er det noget, kroppen på min ben? Ej, det er der. Nej, så kom. Så vend kroppen til, jeg har et... Stop. Hvad? Lad være. Jeg må faktisk virkelig ikke om det. Er der noget, der kravlede der? Jamen, der var et eller andet, der kravlede. Jeg havde sådan nogle kryb, det er forfærdeligt. Nå, men det var det så lidt, da det kom for. Ja. Vi skal lige ind og åbne det her i morgen, for det er altså også toiletreview. Så, jeg gider ikke have den der mere. Hvor vi skal finde varen. Ja, lad os gå på varenjagt. Der har vi talt. Jeg vil så gerne finde en. Vi skal altså lige kigge lidt mere. Det mener jeg. Vi skal den her vej for varener. Det var der, jeg fandt den anden. Ej, den hund der. Nej, Muffin. Jeg gør da ikke noget for at se den og fandme menneskeskud. Og så er jeg det rareste menneske overhovedet. Er du så? Han tror jo fanden, at han er en eller anden kong. Hør en gulerod. Så er det ondt, den hylde med brum med varenmodellerne. For mormand har ført os deroppe, hvor han sidst så i. Var det her, mormand? Nej, det var faktisk deroppe. Åh gud, og jeg har faktisk hørt, at de skulle være lynhurtige. Det må have været her, tror jeg. Ja, det er også seriøst, at kalde styrhandel her. Føj. Ja, det er helt vildt fedt for savlen. Jeg kigger heroppe. Vi skal bare have... Ja, eller der er ikke helt. Jeg tror, at den igen står overalt. Nej, det var her nede i midten. Men det er jo seriøst også ulækkert, alt det skrald, de bare smider med i det hele. Virkelig klamt. Men forstår ikke hullet der, som vi prøvede ned i videoen, var det ikke der? Jo, og det var blevet fyldt med skrald siden i går. Det forstår jeg simpelthen ikke. Det er klamme møgbjørn. Men den er jo lige derinde bagved, så et sted, må den være. Er der overhovedet hul i nettet, til den godt kommer under? Nej, den kravlede ind. Jeg ved, ja. Det er virkelig ulækkert. Så, vi fandt en. Der sidder en derinde, men den er jo ikke lige så stor som den jeg fandt. Nej, det er den ikke, men kom så, tag den. Er ekstremt hurtige dem der, om de kan løbe hurtigere end dig, det mener jeg. Jamen, skal du ikke ind og slås med den? Selvfølgelig skal jeg ikke, det der er jo bare rundt den der rundt, det er også synd for den. Wow! Okay, det var faktisk ikke os, der fandt den, det var ham her, der fandt den. Thank you! Den er 75 cm, hold heller når den lukket, den er langt. Nej, mamma, nu kommer jeg mamma, jeg kan ikke lide det, mamma. For et dyr. Wow. Der er kræfter med leopard. Momme. Der er en leopard derinde. Kan du se den? Kan du ikke se den, så skal du da åbne øjnene. Den er deroppe. Jamen, bedst som jeg ikke troede, du kunne blive vildere. Der er en leopard deroppe. Chok, sig dog. Deroppe i træet. Der. Tror du selv, der er en leopard? Tror du selv, der er en leopard, momme? Godt. Nu går jeg min vej. Du er bare misundelig over, at jeg så en større varan end dig. Hvad? Du er misundelig. Men... Ærligt talt, jeg så den også, for jeg har set den på videoen. Men det er faktisk en, der er leoparder her på Sri Lanka, så det kunne godt have været. Men vi har begge to set en varan i dag. Men egentlig vil vi også til at snakke af for den her video, så tusind tak, fordi I gad at se med. Det var ikke mange varaner, vi så. Altså, vi fik set den ene der, jeg tror, stod fint for os begge. Så har vi i hvert fald begge to set en enkelt. Jeg så to. Ja, hvad så? Jeg er ligeglad med. Altså, jeg så en, den var der meget sejere min. Jeg synes faktisk, noget af det sjoveste ved at være i udlandet, det er, at der er så mange mærkelige dyr. Især de kødædende dyr. De fascinerer bare mig på en eller anden måde. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes, det er lækkert. Så smid lige et like, hvis vi snart skal tage på safari igen eller et eller andet. Vi skal ud og finde nogle virkelig farlige dyr. Ej, det gør jeg gerne. Det savner jeg virkelig. Men venner, glem ikke at smide et kæmpe stort like. Og hvis I endnu kan subscribe, så gå også ned og gør det. For fremtiden kommer der altså masser af videoer her på vores ekstra kanal. Så det vil betyde latterligt mig. Men ja, ellers så ses vi bare i den næste video. Nu vil jeg gå ud og kigge på nogle valer. Hej. Mamma, hvor er du hen? Du er ikke herude.